Lad os gå til Dominion of the Danish Gaming Community igen i Stranded 2. Som sidste gang, der lavede vi et shelter, et bål, og så fandt jeg ud af, hvordan man laver en torch, hvilket jeg ikke vidste. Meget fint, jeg lige fandt ud af det. Vi lige hurtigt sætte noget sjovt, som jeg synes er sjovt. Så prøv den her. Mærkeligt, at jeg burde sætte ild til det. Det ved jeg ikke, hvorfor jeg synes det er sjovt. Sådan der! Jeg synes bare sjovt. Abbe, kom her! Abbe! Jeg kunne faktisk godt tænke mig at prøve at sætte ild til aben. Kom nu! Nå. Jeg skulle nok prøve at lave noget effektivt i stedet for. Men jeg kan slukke den der igen. Ja, det kunne jeg. Så. Nu er du færdig. Kom nu. Ja! Hvad den dør, så kan jeg bare lade den brænde. Jeg ved ikke, hvad jeg skal lave her. Den har episode. Vi kan... Har vi nogen... Ingen sten har vi. Fantastisk. Skål da gift. Haha! Det kan være... Ups. Det kunne være, at vi skulle prøve at se, om vi kunne bygge noget... Haha, der er ild i den. Hvor meget skal vi bruge det? Jeg tror, vi skal begynde at så bygge et storage ting. Så vi kan have vores tiste i. Så vi ikke skal bruge. Så det kommer til at tage noget tid. Jeg tror... det er sådan her, jeg er ikke sikker. Den og den. Åh, hvor er jeg god. X. Yeah, this will work. Så. Og hvad bliver den så? 5. Så går vi hen og finder nogle af de her små træer. Små træer. De her træer. Der er stadig ild i den. Jeg tror ikke rigtigt, der sker noget med der ild i den. Du kan bare bruge den til at lyse op den. Grunden til, at jeg bruger en økse, det er, fordi det nedbryder det meget hurtigere. Til helvede med træet. Jeg tror, jeg tømmer hele min inventory, så kan jeg bære på flere logs. Jeg tror faktisk lige, jeg spiser noget først. Spiser lige nogle småkager først. Og så kan jeg spise grapes til det sidste. Eller ikke. Drik fersk vand. Hvad det kæft, det hjælper mig. Svampe. Så. Dropper vi. Lad os lige stege det der først. Ups, forkert. Værktøj, det er så skide sjovt, når man dropper det, synes jeg. Man kan desværre ikke bare droppe det hele, altså ikke hvad jeg ved i hvert fald. Den er så sjovt, tror jeg. Jeg skal alligevel uploade en video. I dag er det mandag, tror jeg. Ja. Mandag den 26. For helvede, jeg skulle ikke droppe øksen. Ja. Den skal jeg heller ikke droppe. This is much too heavy. Hold da kæft. Nå, han døde eller hvad? Ja, yeah. Han døde endelig. Jeg tror, den slår på det der. For at være ærlig. Hmm.
ikke set endnu, men... Hvad fuck? Der går ild i træerne. Det var måske ikke så smart, at jeg prøver at sætte ild til træerne. Det er ikke godt. Jeg har heller noget. Au. Skynd mig. Au. Og der er en shortcut på Y eller Z til at sove hurtigt. Til bare lige hurtigt at sove, så du skal tage ind i en rygsæk og sådan noget der. I'm already carrying too much. Så ud der med at være ild her nu, eller hvad? Hold da. Har jeg ikke nogen vejen til landet? Her der. Fem vejens. Dejligt, ikke? Nu mangler jeg kun ikke så mange vejens. To vejens, hva? Og så mangler jeg så godt nok ind her med... ...så sten. I'm already carrying too much. For helvede. Det er faktisk lidt synd, at man bliver splat. Slim. Det er lidt synd, at jeg bliver nødt til at hakke alle de træer hernede. Jeg bliver bare nødt til at gøre det. For jeg skal have... de logs der, men jeg tror faktisk ikke, jeg... Kom nu. Nej, jeg mangler én log. Nede. En log og 6 sten, og jeg har ikke noget mad på, så jeg må bare vente, håber jeg kan nå. Og så lige for de sidste log. Der er en log der. Jeg må slå på træ. For helvede, mand. Jeg huser stadig. Blade. Jeg tror faktisk lige, det var nok. Og hvad er også det? Og nu kan jeg droppe alt, og så ud over hammeren. Så jeg kan have så mange sten som muligt. lige nu, der gider jeg ikke til at gå op 17 gange, og jeg bare har det ordnet. Fuck, jeg bliver nødt til lige. Så skal jeg bare smide det igen. Og så giver jeg bare en mega sådan her, så jeg er smart. Gør sådan der, gør sådan der, gør sådan der, gør sådan der. Og så skal jeg bare spise det, for så bliver der også noget vand. Jeg tror fandme, det vil smage grudt, det der. Det er æbegud. Roshi, det skal op og have noget drik. Med noget vand. Nu kommer min storbøs hjem, efter at have været til bilteori, Tim Dims. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Grunden til, at jeg ikke har uploadet noget her i weekenden, det er fordi mit internet har været lort. Jeg har været på camping. Så stod jeg i min computer der med, fordi jeg havde tænkt mig at uploade noget. Men så havde jeg ikke noget at uploade. Eller internet var så dårligt, så jeg kunne ikke uploade noget. Det var alt, hvad jeg mente. 14 sten. Jeg mangler meget mere. Faktisk dumt at bevæge mig rundt. Nej. Giv mig lige 3 vejens. Vejens. Ikke branches. Vejens. En vej. To vejens mere, kom nu. En vejens mere, kom nu. Kæft, jeg får godt nok meget en gren af det her. Vejens sådan der. Hvor mange gren var det der? 38 gren.
Jeg laver lige sådan der. Og så skal jeg 23 sten. Kom, ish. Så skal jeg bare... Der er en, der skriver til mig. Kan være, den her bliver lidt kortere, end det normalt bliver. Ja, jeg tror bare, jeg stopper den nu. Ja. Se, skutter. Min adresse for DM. Danish Gaming Community signing off. Peace.